Jeg vil gerne bestille 2 billetter til hævnen. Køen går allerede langt ud på gaden, og klokken er endnu ikke 10 denne torsdag formiddag. Vi er taget i biografen på Frederiksberg. Sådan der. God fornøjelse. Men her er det ikke kun filmsmag, biografgængerne har til fælles. Vi er nemlig taget i babybio. Babybio, det er noget, vi har hver torsdag kl. 10, hvor vi har 4-5 forskellige film, som møderne kommer ind og se, og så passer vi babyerne, mens de ligger herude i foyeren. Ellers er de også velkommen til at tage med ind i salen, hvor de så sidder på skødet. Og forældrene er begejstrede for tilbuddet. Jamen, jeg synes, det er super godt. Jeg kommer rigtig tit, så jeg kommer helt op fra Hørsholm af, så jeg synes, det er den bedste babybio, der findes her. Imens popcornene poppes, skænkes der cola og en sutteflaske varmes. Mens forfilmene beder om stilhed, finder forældrene sig til rette i de bløde sæder. Mobilen slukkes, men babylyde, dem må man finde sig i. Og endelig kan forestillingen begynde. Nede i foyeren vimser personalet rundt mellem 100 barnevogne, der står på rad og række. Altså, jeg render rundt og passer babyerne, hvis de græder og suger og kede af det, så kommer jeg lige over og passer dem i 2 minutter, og så hvis de er meget ulykkelige, så går vi ind og henter moren ind i salen. Så mit job er at passe babyerne og hente moren. Personalet må løbe i pendulfart fra den ene sal Sæde 4 herinde, drækker ud. til den anden Sæde 1. for at hente forældrene. Morgen derop. Der er nogle af pigerne, der er ret glade for at have den her vagt, som er lidt skruk, og så er der nogle af drengene, som ikke er så glade for den. Men altså, man møder tidligt, og så er der meget at se til. Næste torsdag har nybagte forældre endnu engang muligheden for at få et pusterum, når babybio igen lukker dørene op.